If I'm mad, I'll do it. Green light, green light. Der er en inde i skarlebilen til højre. Ja, han er nede. Han kommer ud igen. Det er trappen. Shit. Hvad mener du med skraldebilen? Der er ikke en skraldebil. Det er sgu da skraldebilen, den der. Han er inde i der, mand. Altså. Skraldebilen? Hvad mener du? Efter det.